Hej, så folk, så velkommen til en video. I dag spiller vi Tekkit med H og Jakob. Jeg er på vej ned for at hente sjælesten til H. I nød. Og jeg er stadig i gang med at overclocke os. Jeg vil lave en pose. En pause? Fuck, hvorfor er der rum inde bag ved portalen? Det er mig, der lavede det. Jamen det er bare, jeg regnede med, at der var en væg der, så jeg gik bare ind i rummet, og så stod jeg bare der. Eller... ikke så længe, men... jeg stod bare resten af episoden. Har I brugt alt bone meal? Eller alt det er Jakob, der har brugt. Ja, det er mig. Det har jeg. Fuck, det lagger også for mig nede i dag. For helvede, Jakob. Hvad? Hvorfor gjorde du det? Det var ikke mig. Jeg sagde jo til at du ikke skulle have det. På en måde. Sagde jeg til dig. Der er sgu ikke rigtig noget sjælesten her. Ah! Jeg tror det her det er en sjælestens fri verden. Det er jo fucking nederen, når man skal bruge monstre, så er de her fucking bare ikke. Nej, vi spiller da ikke med monstre. Det gør vi da. Man skal fucking langt væk, før de gider spawn jo. Er det ikke brugende det lys der? Jo. Okay, der er faktisk ikke nogen monstre. Der er sjælesten. Bare et stykke, det er fint. Det var godt, fordi jeg har fandme glemt en skovl. Eller hvad skal man bruge det til? Det er bare en hakke? Skovl. Det er en skovl. Seriøst, der er altså ikke nogen monstre. Seriøst? Uden pis. Og der er pigs hernede. Så der er monster til i hvert fald. De gælder da som monster, gør de ikke? Jo. Og det er selvfølgelig også ved at blive dag. Jeg skal bare lige have en boner. Boner! Fuck, mit nedre ting her, det lægger faktisk også i dag. Sådan. Nå, nu bliver det dag! Så gå ind og sov. Hvad fanden skulle det hjælpe, når det gerne vil have, det bliver nat? Ah, nu ved jeg godt, hvor jeg kan finde nogen måske. Under vores platform. Hvad siger jeg, det har taget lang tid at lave den platform der? Det der, cobblestone ting der? Ja. Jeg brugte sådan en hel aften. Sådan en hel episode på det. Oh, fucking lort, mand. Så er der bare sådan en zombiegris, som smækker mod i lavaen. Håber ikke, jeg dør. Hvad fanden spawner der ikke engang noget indenunder? Det må jeg sige. Jo, der er et derovre. Skide godt. Lige sige lige ud. Yes. Lige et liv tilbage. Jeg kan ikke huske, hvad jeg leder efter. Der er ikke nogen idé om, hvad jeg leder efter. Hvor er du henne? Op i huset. Hvad fanden? En boner. I'm back. Okay, hvor fuck er jeg henne? Men hvad skal vi have bygget nu, når vi har så fucking meget plads at bygge på? Jeg spawnede oven på portalen. Hvor delen har jeg ligget dem? Nå, jeg våben. Jeg vil ikke dø! Jeg mistede et halvt liv. Hvilket betyder, at jeg kun har et halvt liv. I need to tap the trees. Ej, lad nu være! Hvor er du henne? Get. I neder? Jeg er lige kommet ud af neder. Så get. Ned i det der fucking rum med marble. Nå. No. Gider jeg fucking ikke bruge min tid på. Fuck ass, god. Ah, jeg er med at cola. Men hvad hedder det? Jeg har 8 sjælsten med, så er det nok? Ja. De har en EMC på 49. Ja, det er fandme mig. Okay, hvordan fanden kommer man ind? Ej, der er langt over til indgangen. Du kan bare hoppe ned. Jeg har et halvt liv. Nå, hvor fanden er du hen? Jeg er over ved indgangen.
Nej, så er der en fucking creeper. Er det bare en dårlig dag eller dag? Hå, hvad laver du der? Den er der, hå. Kan du se den? Fuck, den er uhyggelig, mand. Den er helt grøn. Skød. Oh. Ikke skub den ind i huset, for helvede. Man. Wow, nej, shit, mand. Oh. Så har vi en okay, boner. Som tak må du få en M&M's. Tak. Man er fuck æder, mand. En vingummi. Oh, fuck, hvor nice. Og noget andet. Og noget andet, det pøller du bare lige ud der. Hvor fuck blev det af? Ikke det kan noget af dit shit her. Så får jeg det fandme alligevel. Nå, men jeg har noget til dig. Så nu stille for alt. Her, der var det. Jeg skal have noget at duplikere med. Prøv at se, jeg har fået lavet en makro. Prøv at se. Fuck, min makro er syg. Okay, det var ikke makro. Og lige her en bøf. Har du fået lavet en overclock, jeg har? Nej, ikke den eneste. Seriøst? Stadigvæk i gang. Hvad har du så fået? Jeg er i gang med at lave kabler. Nå, jeg går ud og høster. Kabler! Det har du måske lige gjort, jeg. Ikke det hele. Hvorfor har du så ikke gjort det? Fordi jeg gad. Skal okay. Wow! Fedt! Fuck, det lyder fedt, når man ligesom tager det der sticky reason. Totalt, man. Fuck, der er meget af det. Totalt, man. Og det var derfor, jeg ikke gad at tage det hele. Hvorfor svinder det bare? Det forsvinder bare, når jeg trykker på det. Og nu jeg får sådan en gang imellem. Okay, jeg har lige brugt vores tree topper. Nobody got time for that. Okay. Hvad er du ved at varme? Så smider jeg det der i. Nu går det fremad med de overclockers der. Det går fremad. Meget, meget, meget stille. Det tager virkelig lang tid at lave dem, men det går da fremad. Der er sgu da mulighed for at lave nogle circuits her. Jeg laver dem ikke. Endnu. Jeg har lige lavet 3 circuits. Arh, det skulle du ikke, Rasmus. Hvorfor ikke det? Fordi nu ved jeg ikke, hvor mange jeg mangler. Hvorfor ikke det? Fordi jeg prøver ligesom at samle det hele en gang. Hvor mange skal du lave? Jeg skal jo lave 8. Nå ja. Fair nok. Jeg har taget 3, og der er 5. Der mangler 5. Og du skal ikke bruge kablerne på overclockersen endnu. Hvor mange coolant cells har du? Cooling cells? En hel masse. Hvor ligger de? Cirka en halv inventory på mig. Hvor er de henne? Nå, på dig. På mig. Du skal ikke lige bruge circuits endnu til sådan noget, Rasmus. Jeg har bare lige lagt det hen i... jeg er i gang med at lægge recipe'en frem. Godt. Må jeg ikke det? Jo. Hvor er du henne? Ovenpå? Nej. Mhm. Hvorfor? Ikke for noget. Så mangler lige 2 kabler. Så har jeg recipe'en. Okay, du har taget 3, ikke? Der er 3 circuits herovre. Okay, jeg mangler stadigvæk noget. Så for helvede. Må jeg lave 3 mere? Ja.
Nej, der er jo to mere, undskyld. Og så mangler jeg tre. Fire gange eller noget. Her er der fem. Så mangler du tre, ja. Du kan jo se, hvor meget redstone der er tilbage og sådan noget. Hvad fanden skal det brænde med? Hvad skal hvad brænde prøv lige, med? Prøv lige at komme herned igen, jeg. Lige om lidt. Hvorfor? Det er bare fordi, jeg vil gerne have nogle af dine coolant cells. Nej, ikke nu. Jo, fordi jeg vil jeg gerne bare... Jeg skal bruge... Til hvad? Til at lave det der andet. Til hvad? Nå, men du skal ikke lave op de der overclockers endnu. Nej, men jeg laver jo bare recipe'en for helvede. Hvor meget jern har vi? Ikke specielt meget, tror jeg. Jeg skal bruge noget, så... Så kan du bare bruge noget. Nej. Nu røg jeg nej. Det gør jeg også. Nej, jeg kan ikke gøre noget. Er den gået på standby? Ja. Yeah. 2 sekunder. Jeg går ud og henter min kage. Lol. Ja, yeah, min bærbar gik lige på standby der. Det er den, der holder serveren, så derfor skete det. Der er til at lave. Jeg tror, jeg har nok nu. Ja. Hvor mange kabler har du så tilbage? 6. Dem skal jeg have. Det er da ikke nok. De skal herover i. Og så ligge... Hvad? Nå, no, cooling cells. Jeg lægger lige det her op. Sådan nu. Så er der ikke plads til flere ting. Skal jeg lave nogle flere kabler? Jeg laver lige... Nogle overclockers. Et mere kan du lave. Skal jeg lave flere kabler? Kabler, det er det, vi skal bruge nu. Okay. Hvor mange flere? Har du ikke flere cooling cells? Nej, ikke på mig. Hvor mange hvad? Kabler? Hvor mange mangler jeg cirka? 5. 10. 10 kabler mangler du. Åh, det var sgu ikke sådan, man går ind i ting nu. Det her. Sådan det her. Men jeg ved ikke, om 10 kabler er noget, du lige hurtigt kan lave, fordi... Det er allerede snart, det er allerede lavet næsten. Okay. Eller, ja, der er 12 kabler. Det er ikke nok. Jo. Det er det, ja. Så kom hjem. Lad være. Jeg er ikke færdig med at lave dem. Lad være med at gøre det, der gør. Mm. Så er 12 kabler. Så kom hjem. Jeg kommer ned med dem. Jeg har kastet dem. Er det nok, du har lavet nu? Har du sat nogen i overhovedet? Så? Jeg har så oversat dem i. Så skal maskinen jo bare til at køre. Mm. Er den klar på det? Er du klar på det? Jamen jeg sætter lige tingene i. Hvor er tingene blevet af? Det ved jeg da ikke. Kan du ikke lige hente tingene ovenpå? Kan du ikke? Kan du? Ja, det kan jeg godt. Så gør det. Hvad er det så? Det er bare alle vores... Skal jeg tage nogle diamanter med? Nej, for vi skal ikke bruge diamanter. Jo, men til kickstart vel? Nej, ikke lige nu, tror jeg. Eller måske brug for eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Prøv lige bare at komme herned med alle, hvad hedder det, de der... Ja. Jeg tager et redstone med så nu. Det, vi skal ikke bruge redstone lige nu. Hvad vil lave? Jo, men til at sætte i gang. Nej, men hvis... Jakob, jeg siger, du skal hente de der blaze rod. Jeg kommer... Jeg putter den i nu. Må det? Nej. Må ikke putte blaze bare rod? Bare læg dem her i. Læg dem her i nu. Hvor? Bare læg dem i. En blaze rod er ikke sat i nu. Så... Det er fordi, jeg satte den i. Eller resten. Giv mig blaze rodene. Hvad siger du? Ja. Jeg har snart kommet til the end. Kan vi snart? Ja, Jakob, har du ikke taget alle blaze rod med? Ja. Jeg sagde til dig, du skulle tale med. Nu tror jeg ikke alle med. Det var så dumt. Gå op og hente dem. Nej! Jo. Hvor kan tage dem med? Hvor kan du ikke lide dig? Hvor kan du ikke lige gå op efter Blaze Rod? Han er her ligesom. Ja. Godt, så skal den bare til at køre. Åh, pis! Sådan, nu kører den.
Så kører den sgu på. Det kommer bare lige til at tage et stykke tid, for at den bliver helt fyldt, jo. Ja, jamen det... Så bare lad den... Kan du ikke gøre sådan, at din Mac ikke går på standby? Det ved jeg ikke, det skal jeg lige have kigget på. Men jeg tænker, at lige nu, der lader vi den bare køre. Jeg ved ikke, om vi skal optage flere episoder sådan lige. Rasmus, jeg synes, vi skal have bygget sådan en, der gør, at den fungerer som et menneske, bortset fra, at den ikke kan lave noget. Et menneske? Fordi den dur jo kun, når man er i en bestemt radius ved den. Hvad snakker du om med mennesker? Maskinen dur arbejder kun, hvis man er i en bestemt radius på et bestemt antal blocks tæt ved den. Nå, sådan en. Og world anger. Og så tænkte jeg jo, hvis vi til når vi kommer til skulle til ender og sådan noget, eller til nader, så kommer det jo til at være nyttigt. World anger, den er ikke så svær at lave. Hvad koster den? Den koster lige 2 diamanter, og så 4 guld, og så 3 obsidian. Det kan jeg lige gå op og lave. Ja. Hvis det er i orden. Er det ikke i orden nu? Jamen, jeg er i gang med at bygge den. Nå, fair nok. Så tænker jeg... Men hvad hedder det, vi gider ikke bruge nogen på diamanter på kickstarten, gør vi? Nej, det ved jeg ikke. Altså, Blaze Rod'ne, de kører sådan meget slow lige nu. Den ved jeg ikke, om den bliver nødt til at... Fuck man, over i det der rør, der bare Blaze Rod. Der går de sgu da rigtig meget mok herovre. Ja. Hvor fanden er jeg? Har I rykket det nu? Hvad for noget? Nå, det var bare obsidian, men det ligger her. Ja, jeg har vist lagt det i en eller anden kiste, tror jeg. Altså, jeg henter lige en diamant, ikke? Bare en, eller hvad? Men altså, hvor meget koster det her? Nej, nu kører den, ja, tror jeg. Nej, men jeg skal bare lige vi skal stadig bruge en diamant. Det kører sgu ikke, det her. Hvad skal du bruge en diamant til? Til at putte over i den der, til når de andre de bliver fyldt, så der kommer noget MC over til den. Nå ja, det er rigtigt nu. Så er det kniv. Jeg tror stadigvæk, vi måske bliver nødt til at kigge starten. Men jeg tænkte, den kommer jo til at køre godt her om noget tid, tror jeg. Jeg tror, begynder den ikke på den? Jo, den begynder på, det er jo redstone-kisten, der skal være fuld, Jacob. Er det? Ja, er den det? Er, ja, fordi at så begynder den jo ikke at spytte der i, så kører den jo bare videre. Så kører den ud der, så kører den over i den anden der. Åh oh, ja. Det, jeg mener bare, det er redstone-kisten, der skal være fuld, så. Og der er ikke så lang tid til. Og så skal vi jo have lavet et eller andet, en eller anden... Du kan bare sætte den her om bag ved H. Hvis du vil. Ja, eller deroppe. Må prøve at se herom, der er der plads til den, hvis det skal være. Men det skal være sådan... Jeg tror, hvis vi sætter den i midten af det her rum, så kommer den cirka til at fylde hele vores hus. Jeg tænkte mere midten i huset. Nej, er så bare noget, man skal så bare sæt den her, hvis der. Nå. Og det er ikke sådan, man skal ind i den eller noget. Og den duer bare nu. Det tror jeg. Det skulle den gøre. Altså det er at sige, kan I bestående af kig, så løber jeg langt væk. Det kører ikke fedt. Men det gør og vel også... Og så er redstone ved at være fyldt. Ja, det går fremad det her, det gør det. Ja, med redstone 100%. Rasmus, du skal jo ikke tage redstone, så. Det var en fejl. Så skal vi bare have lavet det der system der, så det også kører ud i og laver strøm. Ja, det kan jeg ikke huske, hvad man gør. Jamen, det er jo noget i samme stil. Det er nemt, Rasmus, det er nemt. Hvordan så? Ja. Du skal da bare lave sådan, at i stedet for den laver EMC herover til, så skal du få den der, så skal du bare sætte et... Jacob, den skal jo lave begge dele. Den skal kunne lave begge ting, og det kan. Det ved jeg ikke. Og det ved jeg faktisk godt. Så skal vi den lige... Den er ved at være fyldt. Jeg flytter lige den der. Rasmus, den er ved at være fyldt. Prøv lige at gå væk, Jacob. Prøv lige at gå væk, siger jeg. Jeg tror bare, man kan sætte den her på. Ja, sådan der. Så de er diamanten i, ikke? Jo. Nej, nu begynder den at spytte herover i. Er den fuld da? Næ. Det er den ikke, Rasmus. Så det er vel... Nej, det er fint nok. Nej. Jo, skal fordi... det her væk? Skal det her ikke væk så? Nej, fordi herover... Jo, det her, det skal egentlig væk. Nå, jeg går ud og... Ej, skal vi ikke lige sove? Sådan der, så er den fyldt, faktisk. Så er den fyldt. Godt nok, fuck, nu kommer vi har fået 4 diamanter nu. Nu kommer der stiger. Så lav en gearblok og smid den i. Det er dig ikke helt nok endnu. Nej, men vi har nogen ovenpå fældet. Jamen, vi kan næsten lige så godt bare lige lade den stå. Så skal vi bare have en bad box eller et eller andet, så kører det ellers nu. Jeg ligger og sover faktisk.
Nå, så kom lige her. Jeg bygger lige de her blokken hurtigt. Nej. Jo. Kom op og sav. Så putter jeg den i. Sådan der. Så er den to puttet i. Fuck, den er allerede næsten halvvejs med at lave en. Men hvad tog du så ud og gjorde, sagde du? Mur. Nå ja, okay. Ej, fuck. Hvad sker der? Det var helt en skråstreg. Hvad skete der? En skråstreg. En skråstreg hvor? Ja, der skal der sådan en streg nogle gange. Hvad fuck sker der for lyset? Nå, lol. Ved ikke. Ej, Jesper, lige gammel, gammel, Jes. Hvad så? Der er en ræven. Hvorhen er du? Udenfor. Jeg er med. I en jungle. Jeg kan ikke finde dig. Jeg er om bag huset. Hvad er der om bag huset? Aha. Hvad så? Hvor? Det der? Mm. Hvad har du bygget der på? Jeg har ikke bygget en skid. Det er jo et rum, der er derop. Skal vi sætte op? I don't know. Jeg kaster lige en kniv derop. Men den virker sgu da pisse godt, den her maskine her nu. Den kører i hvert fald. Men er det ikke stadigvæk i orden, at jeg bygger på muren, når vi ikke filmer? No. Jo, det vil jeg mene. Og så skal vi bare lige... Hey, er det i orden, jeg bruger noget læder til noget? Og to weed og et uld og en pind? Er det i orden, jeg gør det? Åh, shit, jeg blev skrækket. Det er godt, jeg har blokket mig. Rasmus. Hvad? Er det i orden, jeg bruger er det i orden, jeg laver en læderrustning? Der er en sø heroppe. Bare lige ikke sådan ikke til at have på, Rasmus, til noget andet. Det er det vel. Skal man bruge en filter til at få det til at køre rundt? Jeg ved det ikke. Det tror jeg desværre, man skal. Hvor er egentlig alt læderet henne? Bare på et tidspunkt, vi havde så meget. Nå ja, det var på en anden. Nå, her er det nu. Jakob, vi skal også have opgraderingsstims. Ting. Mm. Kan du ikke, eller hvad er du i gang med? Nå, men så vil vi sige tak, fordi jeg kom med. Vi ses i en kommende video. Hej, hej.